Kom med mig og lave en jordbærvand. Okay, jeg starter med at tage min Stanley lille en og tage 2 isterninger i. Jeg har sådan en maskine ude i garagen, så tager jeg frosne jordbær i. Og så har de lige stået på køl i lidt tid. Og så ses vi bare til næste step. Okay, næste step er, at jeg skal have vand i. Så jeg vil lige hente vand over i køleskab. Sådan der, så har jeg hentet vand, og så ses vi bare lige, når jeg har hentet vand. Så er der vand i. Og bare et jordbær i. Og så skal jeg have sugerør i. Og der tager jeg bare Stanley-ting. Og så inden, så imens det lige fryser, så tager jeg lige noget citron i. Så er der citron i. Jeg skal op på min værelse og teste. Det smager okay. Tak fordi I kom med i den her drinks. Citron og jordbær. Hej.